Man kan forvente drama og kærlighed og humor og spænding og det hele. Altså det er det store udtræk, og det er de små intime ting, og som jo også er det, der har gjort det til en klassiker. Det er den store klassiske historie om ulykkelig kærlighed. Og det handler om en mand, som har et selvværd på 0 og en selvtillid på 100. Som er stærk, dygtig, skarp. Han kan digte, og han kan rime, og han kan fægte, og han er respekteret og frygtet. Og så er han også forelsket. Og han kan ikke holde sit eget udseende ud, og han er sikker på, at ingen vil have ham. Hans næse er så enorm, at de fleste ser, at vi kalder det. Første gang, man ser, er det muligt at tro. Det var jo værd for svøj. Tag nu af, siger han. Man venter, at hans hånd tager den af med. Nej, den sidder på ham til evigt. På et tidspunkt tror han, at Roxanne, som han er forelsket i, også er forelsket i ham. Og så finder han ud af, at det er hun ikke. Hun er forelsket i en anden. Og Christian, som hun er forelsket i, er smuk, men kan ikke det med ord, som Cyrano kan. Og Roxanne elsker det med ord. Og så får Cyrano den idé, at han og Christian kan hjælpe hinanden. Og som han siger til ham, hvis du deler dit kønne ansigt med mig, så deler jeg mine formuleringer med dig. Og så vil han lære ham, hvad han skal sige, sådan så han kan hjælpe Christian med at få hende. Men som historien skrider frem, så bliver han jo også mere og mere opsat på at skubbe konkurrenten af pinden.